Hej. God morgen. God eftermiddag. God aften. God nat. Hvad hedder du? Mit navn er. Beklager, jeg hørte dig ikke. Hvor bor du? Hvor er du fra? Hvordan har du det? Fint, tak. Og du? Dejligt at møde dig. Dejligt at se dig. Hav en god dag. Vi ses. Vi ses i morgen. Farvel. Farvel. Vi ses. Og du? Fint, tak. Hvor bor du? Hvor er du fra? Hvad hedder du? Godnat. Hej. God morgen. God eftermiddag. God aften.